Den første erkendelse i udlændinge- og værdipolitikken, det var, at antallet betyder noget. Blandt andet båret frem af gode vestegnsborgmestre. Og det betyder jo blandt andet, at det er jo erkendelsen af, at det er nemmere for Slagelse Kommune at lære 50 mennesker dansk om året, end 350 mennesker dansk om året. Den anden erkendelse i udlændinge- og værdipolitikken, det var, at vi er nødt til at føre en aktiv politik, der giver folk incitament til at kunne få en uddannelse, til at kunne få et arbejde og til at kunne afholde sig fra kriminalitet. Den tredje erkendelse, det er jo så den, vi står overfor nu. Og den er ikke helt sivet ind, synes jeg, i store dele af befolkningen, og heller ikke herinde på Christiansborg. Og det er jo en erkendelse af, at arbejde, uddannelse, bolig, turpas til foreningslivet og en pletfri straffeattest ikke er nok alene, hvis man samtidig bruger sin position til at undergrave det danske samfund indenfra. Og derfor vil jeg opfordre alle i Folketinget til at læse den her rapport, som 1. marts kom fra det kriminalpræventive råd i Sverige. Det er noget af det dyrebareste dokument, vi har for nylig, som viser herskerattitude i sin fuldkomne form. Den viser, hvordan at 10.000vis af mennesker i klaner og bander og i bestemte etniske miljøer har infiltreret, og jeg citerer, alle væsentlige sektorer i det svenske samfund. Fra privat til kommunal til stat. Embedsmænd, sagsbehandlere, fængselsbetjente, havnearbejdere. Og vi er ikke Sverige. Danmark er noget andet. Men den kultur, der gør sig gældende her, som kommer til syne i den her rapport, den kultur ser vi også herhjemme. En politibetjent, der ringer til et krisecenter og presser lederen af krisecentret for at få et navn på en konkret kvinde, der er på det center. En socialrådgiver, som dropper bestemte børnesager. En familiebehandler i en dansk NGO, som i stedet for at hjælpe børn ud af social kontrol, bidrager til, at en forælder kan kidnappe sine børn og sende dem på genopdragelsesrejse. Og senest i mandag så vi BT afdække, hvordan at forskere på Københavns Universitet har kendskab til 550 skilsmissekontrakter, som danske imamer i godkendte trossamfund har indgået udenom familieretshuse, udenom juridiske ægtepagter. Nogle af de ting, der er i de her kontrakter, er, at kvinden skal betale sig fri, leve i cølibat fremover, eller opgive sine børn for at slippe fri af ægteskabet. Og så beder imamerne Gud hjælpe os om hjælp, i stedet for at gå ud og anmelde det til myndighederne. Så eksemplerne er mange. Og alt det, jeg har nævnt her, det er faktisk eksempler fra det sidste år. Alle de konkrete eksempler, båret frem af modige fagfolk eller dygtige journalister. Vi ved, det her det findes. Vi ved bare ikke omfanget af det. Dokumentationen er for svag. Det interesserer alt for få på de bonede gulve. Den socialdemokratiske statsminister og de 2 socialdemokratiske udlændingeministre, der har været siden 2019, er lykkedes med meget. Vi lykkes med at sende langt flere hjem, end vi nogensinde har gjort før. Vi lykkes med at få langt flere fra de her grupper i arbejde end før. Vi giver langt færre statsborgerskaber, end vi gjorde tidligere. Men på det her område, der er vi alle sammen bredt i Folketinget bagud, når det gælder den tredje erkendelse. Hvad er så svaret? Ja, svaret er, at vi får en bredere forståelse for, hvad den nye værdikamp er. Det er ikke længere kun Kærshovedgård, der er epicentret for den nye værdikamp. Det er også Københavns Professionshøjskole. Det er ikke længere kun antallet af politibetjente, lærere eller pædagoger eller gadeplansmedarbejdere, der betyder noget. Det handler også om nu, hvilken pædagogik, hvilken kultur og hvilken ånd af de mennesker, der er i fronten i vores velfærdssamfund og i civilsamfund, bærer af. Hvad møder de mennesker med? Et parallelsamfund er ikke længere kun et boligområde i Ishøj. Det kan også være et kantinebord i en statslig styrelse. Det kan også være et apotek i Nordsjælland. For Socialdemokratiet er de 3 udlændinge- og værdipolitiske erkendelser fundamentet for den politik, vi vil føre. Især den tredje. Og det står ikke i kontrast til kampen for, at mennesker skal behandles ligeværdigt og ikke udsættes for diskrimination. Tager man det her samfund til, så gør man alt, hvad man kan for, at ens børn bliver en fuld og hel del af det danske samfund. Så skal man ikke møde diskrimination og forskelsbehandling. Det vil Socialdemokratiet altid stå på mål for. Men vi vil ikke have æreskultur. Vi vil ikke have et kollektivt frihedsbegreb. Og vi vil ikke have, at mennesker, der kan flydende dansk, har gået i dansk skole, dansk uddannelsessystem,
i dansk arbejde, at de bruger deres position i samfundet til at undergrave Danmark indenfra. Og i den forbindelse vil jeg gerne læse en vedtagelsestekst op på vegne af Socialdemokratiet, Venstre, Moderaterne og Socialistisk Folkeparti. Folketinget konstaterer, at en stram, ansvarlig og konsekvent udlændingepolitik, hvor der er styr på antallet af flygtninge og indvandrere, som kommer til Danmark, er nøglen til at bevare og beskytte sammenhængskraften i Danmark. Folketinget bifalder, at der stilles krav til indvandrere og flygtninge, mens de er i Danmark, og at flere skal bidrage positivt til fællesskabet. Folketinget ønsker, at alle respekterer grundlæggende værdier og konstaterer, at ægte integration, og det her det er vigtigt, ikke kun opnås gennem beskæftigelse, uddannelse og danskkundskaber, men gennem en fuld tilslutning til danske værdier. Folketinget deler ønsket om et større og vedholdende fokus på, hvordan vi som samfund gør op med negativ social kontrol, så både mænd og kvinder med indvandrerbaggrund nyder rettigheder og frihed som danske mænd og kvinder. Værsgo.